Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. I dag der skal jeg til Hillerød. Jeg skal til en samtale med min A-kasse, som var i 2 timer. Så jeg ved ikke helt, hvad det her møde går ud på, og hvordan det bliver. Men jeg vil selvfølgelig snakke med jer undervejs, når jeg har været til det her møde og sådan nogle ting. Men jeg vil lige starte med noget kaffe og noget morgenmad, som jeg altid plejer. Og så skal jeg have fået sat mit hår op, tænker jeg, og så tage noget make op med. Fordi jeg er der en halv time før, jeg egentlig skal til møde, så det er jo meget fint. Så vil jeg lige lave en hurtig omgang frokost, og det bliver bare sådan her lækre fuldkornsboller. Roklapper. Hedder det. Og vi har ikke så meget pålæg, så det bliver den ene, det skal være med græl. Og den anden, det skal være med solbærmarmelade. Det skal nok blive godt. Og min morgenmad består af yoghurt, pære, banan med lidt chokolademysli. Jeg ved godt, det ikke er så sundt, men altså jeg vil også have lov til lige at spise lidt usundt en gang imellem. Bare det ikke bliver hver eneste dag, så er jeg godt tilfreds. Så skal jeg lige huske at tage mine vitaminpiller og min Cilicia. Tror jeg, det udtales. Det er til bedre negle og bedre hår. Det er med til at beskytte mit hår. Og så har jeg sådan en her multi med alle mulige vitaminer og mineraler, fordi jeg er ekstremt træt, og jeg var til lægen, og hun sagde, at det var fordi jeg havde for mange ting om ørerne, men nu har jeg ikke så meget at lave, så tænkte jeg skulle tage et møde med hende igen for at lige høre, om hun ikke kan tage sådan en blodprøve for at se, hvad der egentlig er galt med mig, om jeg mangler et eller andet vitaminer eller hvad. Klokken er lige om lidt 6:30, jeg skal til at pakke min taske. Jeg har taget mit ansøgning med, mit CV, min uddannelsespapir, mit eksamensbevis, parfume, tandbørste, og så skal jeg bare lige have fundet noget makeup, for det tænker jeg, det tager jeg på et par år. Og så skal jeg også til at skynde mig lidt her. Jeg har en stor kasse her med alle mulige makeup, som jeg lige skal have dannet et overblik på et tidspunkt. Det bliver bare ikke lige i dag. Eller i hvert fald ikke lige nu. Det her album er til dig, min dreng. Lige nu er du en anelse for lille til at forstå, hvad det egentlig er, jeg vil med alt det her, men jeg tænkte, at en skøn dag, så ville du måske kunne få glæde af de her sange. Jeg har i hvert fald virkelig haft brug for at skrive dem. Indtil da har jeg valgt også at dele sangene med dem, der ellers interesserer sig for min musik. For måske de også kan bruge sangene til noget. Det håber jeg er okay. Før du bliver rigtig stor, og mor og far bare bliver de der irriterende forældre, der siger, at du skal rydde op og børste tænder, så vil jeg bare gerne fortælle dig lidt om mig. Om hvor vi egentlig kommer fra os to. Så sidder jeg så i bussen til ATP-huset, hvor at mødet er. Og jeg kommer en halv time før til mødet, så det er vel okay. Og I må meget gerne like den her video, hvis I synes, det er hyggeligt at se transporten og se tidspunkterne, fordi så skal jeg huske det til næste gang, jeg laver en vlog. Så har vi været til fællesmøde, og det gik okay. Meget spændende. Får lige en kop kaffe. Mm. Og lige om lidt skal jeg til en alene samtale. Yay! Status er, at Oliver og jeg er i Slotsarkaderne, hvor vi skal gå og finde noget frokost måske. Jeg har ikke fået spist så meget i min madpakke. Og det der møde, ja, der var lige en del, der skulle laves. Og jeg var så her smart og glemte mit NemID. Så jeg skal hjem og gøre noget på et eller andet tidspunkt. Det må blive i aften. Men hvis jeg havde husket det, så kunne vi have gjort det med det samme. Ja, sådan kan det gå, men alle sammen kan lave en fejl. Det er bare en rigtig dum, lorte fejl at lave. Så er vi på Hillerød station og skadet med grise, og vi har fået købt
to tumo sandwich og en El Classic fra Joe Planets, eller hvad den hed. Og så skal vi hjem og se et afsnit af et eller andet Bones livvagt måske. Og så skal jeg sidde og forholde de her papirer til min fagforening. Ja, så har jeg lige brugt nogle timer på at finde de ting, jeg skulle lave, og så kiggede jeg selvfølgelig på den forkerte hjemmeside. Nå, klokken er 6:30 nu, og jeg skal til at lave mad. Det var meningen, vi skulle have rester, men den virker ikke god, den tørte, så vi skal have noget. Vi skal have noget suppe. Jeg prøver igen. Vi skal have noget suppe, og vi skal have en aspargessuppe. Jeg vælger på et tidspunkt at skrive lidt omkring det her med at være sund og sunde ting for mig og sådan lidt. Men det bliver altså på et andet tidspunkt, jeg skriver det blogindslag. Så har jeg lige nogle breve, jeg skal kigge på og sådan lidt. Og så er det weekend i morgen! Det bliver altså skønt, fordi jeg godt mærker i dag, mit hoved har været sådan lidt stresset og rundt forvirret over alt det, der er sket. Så jeg krydser fingre for, at jeg får et mail om, at jeg får supplerende dagpenge. Jeg håber, at I har haft en rigtig god dag, og I synes, det har været meget hyggeligt at følge med i, hvad der er, man skal gøre til et møde for eksempel, og hvad man skal huske at tage med. De her par uger kommer nok til at handle meget omkring det her med jobsøgning, fordi det er meget stort ting lige for mig pt. Det er det, jeg bruger meget min tid på, og det håber jeg selvfølgelig mange af jer synes er meget interessant at se, egentlig for at høre, hvordan det går med mig og min jobsøgning. Og når der sker noget nyt omkring job, så vil jeg selvfølgelig lave en video over på min anden YouTube-kanal, hvor jeg snakker lidt mere omkring, hvad jeg har gjort af tanker og sådan nogle ting. Men jeg håber, I kunne lide den her video, eller den her vlog, og så ses vi selvfølgelig meget snart igen. Hej hej!